som ikke ligefrem er kendt for at være nogen store målscorer. Og som altså får backup af Mathias Christensen. Og man kæmper altså fortsat med armbarstilladelsen for den her nye angriber for Burkina Faso, som nok kommer til at trække lidt ud nu, så derfor så må de altså være ret tyndt besatte i den her, og så det næste opgør imod Hillerød, hvor man altså egentlig også havde gode muligheder for at tage point, men altså må klare sig med det offensive skyts, man har. Det skal vi spændende at se, om de kan løse den, for de havde i hvert fald ikke nogen problemer med at score, men der havde man også Brianders til rådighed. Men det her Hobrohold, som er kendt for at stå så godt defensivt, det var det, der gjorde, at de fik skrabet de point sammen. De gjorde nok til at overleve sidste sæson, hvor de ikke lukkede særlig mange mål ind, men de godt nok også havde deres problemer med at score. Fint i råbet af Vilas Rasmussen, som ligger på den her offensive del af midtbanen, mens Freundlich og Mortensen ligger bag ham. Christensen kommer ind i feltet, ligger den af til Rasmussen. Første hjørnespark i kampen. Og også en fin åbning af Hobro allerede. Kan man se, at de vil meget gerne ud og lægge offensivt for land. Tryk hårdt ned mod Næstved-målet. Så vi mangler deres styrmand nede bag til Jesper Christiansen, i stedet Laurits Busch, der teamer op med Christian Enemark. Det bliver forlænget. Christensen med afslutning, men snært over mål. Men et dejligt offensivt udtryk for hjemmeholdet, som jeg lige fik nævnt, ikke havde de store offensive udtryk det sidste års tid. Men det var et helt forvandlet Hobro-hold i sidste weekends mod Fredericia, og de viser altså også her fra start, at de vil gerne frem og angribe. Den her meget offensivt betonede vingbak er jo egentlig offensivspiller. En tidligere OB'er. Men det her 5-3-2-system, som Martin Thomsen tyrer til, der er det altså ham, og så Elkjær, der ligger på de to vingbaks. Med stor fysik, stor autoritet inde på den her midtstopperposition, som virkelig skal tage endnu et step op i fraværet af kaptajn Christiansen. Boost med en bold frem mod, i hvert fald ikke nogen Næstved-spillere overhovedet. Næste, som fortsat lige skal mærke, at de også godt kan spille med offensivt i det her opgør. 4 minutter, hvor det stort set kun har været Hobro på bolden. Jai, fint træk, har Ellegaard med på venstre. Jai med afslutning lige i pandebrasken på Jakobsen. Christensen, der ellers så, at Skjellov bare løbet i dybden.
Ja, den kommer både forbi den ene og den anden Hobro-spiller, men ingen kan opsnappe den. Ellegaard på venstre trækker ind i banen. Men der er godt pakket dernede med gulklædte spillere. En mur af spillere, de skal forbi. Næstved, det skal være en meget hurtigere boldomgang, hvis de skal kunne drible udenom. Samtlige Hobro-spillere, der står tilbage på egen banehalvdel. Ja, så et måske lidt unødvendigt hjørnespark. Freundlich giver her, de får i hvert fald et på et kærkommet tidspunkt her, kan få folk med frem Næstved. Så Simon Jakobsen, der fylder så meget på de her dødbolde. Det er ikke noget frispark, falder lige i det her sammenstød. Det er alligevel Hobro bold på det indkast. Lauri igen mur af Hobro-spillere foran ham. Skal finde på et eller andet, søger åbningerne, og så forsøger han at finde Mathias Øst. Men de står så kompakt dernede, men så ser man også, at de heller ikke har så mange folk med fremme. Skjellerup, der ligger helt alene heroppe, og de her afleveringer fra Mathias Christensen, de har altså ikke siddet i skabet indtil videre. Klitten fanger bolden højt op på Næstveds banehalvdel. Ja, det bliver meget klumpet her omkring halvrummet. Søgaard kommer med på højre. Det er et godt indlæg, der bliver afvist af Laurits Pust. Og så en opfølgning her. Christensen vender og drejer, og så er det Freundlich. Og Elkær er det. Men igen en mur af Næstved-spiller også. Står fint parkeret foran Dannevangs mål. Hårde dueller her. Op på Næstveds banehalvdel. Nu skal de bare have noget luft. Den har været over sidelinjen. Martin Thomsen, han kan i hvert fald være tilfreds med det, han har set af en spilmæssigt fra sit hold indtil videre. Dejlig offensiv fodbold i forhold til det hold, han tog over for. For nu 2 år siden. Var lige inde og stikke hovedet ind i presserummet, inden vi gik på her, hvor han glædeligt kom og fortalte alt, hvad der var at fortælle om de nye spillere i Hobro, inklusiv en, de har fået rykket op fra Danmarksserieholdet, andenholdet, som altså er med på bænken i dag, Sebastian Berak, som formentlig kommer ind og får nogle spilminutter i dag. Offensiv spiller, i og med at de jo mangler Brianna, så er meget tømt besatte på offensive positionerne. Men meget imødekommende og vældigt trænerskikkelse i dansk fodbold, så kan man mene om, at man ved hans trænerstil.
hvor han jo stadigvæk har mange gode foran sig nu, kun 40 år gammel. Hvis han altså vælger at køre trænerkarriere, indtil han skal pensioneres en eller anden dag ud i fremtiden, men han er altid en fornøjelse at omgås Martin Thomsen. Det var han altså også, da han spillede her i Hobro for efterhånden en del år siden. Og med til at spille med Superligaen, Mathias Christensen, spidsvinkel. Altså klapsalver fra Hobro-tilhængerne, som kan lide, hvad de ser. Og så kan det godt være, at de ikke rigtig har fået trykket på mål endnu og få testet Niklas Dannevang. Men det handler først og fremmest om at få tilspillet sig chancerne, og det er i hvert fald det, de gør. Så er det bare skarpheden, der mangler. Fint løst, og der er flag i, der runder tre Hobro-spillere. Og også får sig et frispark ud af anstrengelserne. Fint trappet igennem, men de mister dog bolden, og næste der måske kan fange dem med flere spillere op på modsatte banehalvdel. Ellegaard over for Freundlich. Fint løst af Hobro, der afværger et nyt Næstved tryk. Man sidder ikke med fornemmelsen af, at det bliver farligt, når Næstved de angriber. De har haft fint styr på dem indtil videre, Hobro står i. Fint organiseret i bagkæden. Og man kan godt mærke, at Næstved, de skal lige finde det der ekstra niveau, som de jo er kendt for, når de rammer dagen. Men man må også indrømme, de har også heller ikke de samme profiler, som de havde for, hvis vi bare skruer tiden lidt over tilbage, hvor de jo havde en spydspids, der hed Mileta Rajovic. Det er altså Julius Madsen, der ligger som falsken i, at der er en lidt anden type. Så mangler man jo også flere spillere på holdkortet, som egentlig godt kunne, hvis ikke indgå i en startopstilling, så i hvert fald være tæt på. Udover Jesper Christiansen, så mangler man også Frederik Christensen og Ludvig Henriksen. Fine kombinationer af Næstved. Men de står godt tilbage. Et vigtigt hoved, der kommer på for Hobro, som igen afviser, men
Næstved, der i hvert fald forsøger ihærdigt på at bryde kæderne op på Sobro, men det er altså noget af en opgave, de er på. Men possession-mæssigt, der er de i hvert fald kommet langt bedre med nu. Og vi har Næstved spiller i græsset. Så kan der gives et par desinger ud på sidelinjen og tage en tår vand og som får lagt en ny slagplan for den resterende del af den her første halvleg. Jeg tror, der er Magnus Højser, der lå og var kommet til skade for behandling nu her. Jeg ved ikke lige, om det er anklen eller foden eller hvad der er kommet til ham, men selvfølgelig Mads Karlsson, fokus på ham ude på sidelinjen varmer op, som jo var en af de to, der blev fravalgt til startopstillingen. Mølvedgaard den ene, og så Mads Karlsson, den nye mand fra Nykøbing. Og så fristet af for Magnus Højser, som måske ligner en mand, der ikke kan spille videre. Ligner, der er blevet lagt en ispose på inden under strømpen her. Kunne godt ligne en mand, der har spillet færdigt, den måde han humper fra banen på. En ændring, kan jeg se. De står klar nede ved fjerdommeren. Med lystavlen. Han er selvfølgelig ærgerlig. Magnus Højser, der lige var kommet tilbage og klar til at indgå i startopstillingen, og så må han altså udgå efter kvarter 20 minutter. Det er altså aldrig rart at se en spiller så ærgerlig over og sejne ind i en skade, som vi må håbe for hans vedkommende ikke er alt for alvorlig, og han kan være aktuelt til næste kamp, hvor de skal eller hjemme tager imod Sønderjyske. Men lige her par med sekunder, minutter må de altså spille med 10 mand ind til Mads Karlsson er klar til at komme ind. Mathias Christensen, der ikke rigtig er lykkes med sine aktioner indtil videre. Noget af en nøgenfældende position, han spiller, og tænker, det kan være, det er en genistreg af Martin Thomsen at lægge ham derop, men indtil videre, så har det altså ikke rigtig båret frugt. Mads Karlsson kommer ind, efter han fik 58 minutter mod Helsingør. Netop kommet til fra Nykøbing, som sagt, fri transfer. Efter han har udfoldet sig der i de sidste fire sæsoner. Nået 126 kampe for Nykøbing FC. Spark. Mathias Christensen, der også selvfølgelig går med tilbage i banen i det opbyggende spil. Som vi kender ham, han er jo mest vant på den her centrale midtbane, hvor han skal ligge og fordele voldene.
Det løb af Njai. Han kan ikke løbe den der op fint. Fuldt til dørs af Simon Jakobsen. Frispark på skillet op, selvom bænken derude gerne vil have det. Men her midtvejs i første halvleg, der sidder man stadig med den fornemmelse af, at det er Hobro, der er tættest på et føringsmål. Og statistikkerne, de er i hvert fald også meget entydige. 5-1 i afslutninger. På besiddelse på 55-45. Jai, der ikke helt har pudset øjnene i nakken, og nyt boldtab, hvor man må sige, de er meget direkte i deres spil, men kan altså ikke rigtig lykkes med at få sat den der farlig aflevering ind i halvrum. Og det er selvfølgelig også Hobros fortjeneste, at de kan gøre, at de kan spille det gode spil, vi ellers kender Næstved for. Gjort det meget svært for dem indtil videre. Vilas Rasmussen breder ud til Elkær. Finde kombinationer, finde træk. Elkær med indlæg, men lige lapperne på Niklas Dannevang, som heller ikke rigtig er blevet testet endnu. Fuld pedal derfra, Mortensen. Stor risiko, han kommer ind med. Ellegaard. Høst kommer med i overlappet, og hvem har den rørt sidst? Der er Næstvedmanden, og det er med målspark. Skiller op. Hård duel med Enemark. Den vender Enemark. Come on.
Går hårdt til Vilas Rasmussen, som slår sig, men er på højkant igen. Christensen over for Høst, der står fint imod. Ja, skidt opspiller Boost. Kongstads får rodet både på hans fejl. Dit går med frem og tager afslutningen selv. Men der er ikke nogen saft og kraft i den afslutning. Og så mangler han lige pludselig også bag til. Njai er stukket afsted. Og det er det der kan være deres mulighed for Næstved. Njai fremragende kommer tilbage af Elkær. Njai holder den i spil. Der er flag i. Og så kom de ellers på plads. Hobro-spillerne, men der var en mulighed her for at stikke dybt for Næstved. Karlsson til Njai. Der kommer igennem. Det er en farlig afslutning. Øj, den går i mål. Vi har overlæggeren. Og 1-0 til gæsterne. Og det er imod spillers chancer, men det er en fremragende individuel aktion af Njai, som tager skeen i egen hånd, og så hugger han til den. Vi har overlæggeren. 1-0 til Næstved. Og for går det dog bare stærkt, når han først i robobolden og siger, nu skal jeg mod målkammerater, og det der, det er altså lige det, at Næstved, de har brug for i sådan en situation, hvor de er over for et hold, der står så kompakt, som de gør. Har stort set ikke kunne komme ind og få testet Jonathan Fischer, men så kom der en individuel aktion af Abdoulay Ndiaye, som vi ved, han kan, har de individuelle færdigheder, og så gør han det på fornem vis, hamrer den op på overlæggeren og ind i netmaskerne. Og så har vi det ellers en fodboldkamp i Hobro, hvor man godt kunne have frygtet, at det ville blive en målfattig affære med et Hobro-mandskab, som står så kompakt og samtidig heller ikke er garant for at score mange mål og heller ikke lukker så mange ind. Men nu har vi da fået en advar, eller undskyld, et mål her efter lige knap en halv time. Jeg ved ikke lige, hvad der er kommet til Mark Kongstedt, som ser ud til at skulle ud og modtage behandling. Og han har fået sig et riv på albuen og bløder. Og det skal selvfølgelig lappes, inden han kan spille videre. Kom et hurtigt modsvar. Hobro Elkær forsøger på det. Indlæg ind i boksen mod klippen. Der kom flyvende. Men lige en halv meters penge for høj. Kongstad er klar til at komme på banen igen. Jonas Bæk, kampens fjerdommer, der lige holder ham igen. Han må altså ikke løbe ind, hvor bolden er i nærheden. Så kan han ellers komme ind, Mark Kongstad. Og Brobold, de gestikulerer for ret voldsomt den der, at det skulle være Næstved bold. Men Hobro skal jo egentlig bare fortsætte det, som de har gjort den første halve time af spillet. Chancerne store, tage heller en aflevering for meget end for lidt, og så ellers det eneste, man sådan for alvor har manglet, det er skarpheden ind i boksen og få testet Niklas Dannevang. For han har altså ikke haft det mest anstrengende halve time indtil videre. Men han er kommet ud til de bolde, han skulle på de indlæg, der er kommet. Madsen i hård duel med Vilas Rasmussen, der holder et fint overblik, men det her, det er altså en af de ting, de har været udskarpe på Hobro i første halvleg.
stikbolden ind i halvrum og sætte Lars Hjellup op. Det har de altså ikke formået. Det kunne godt være, at man måske skulle tænke i andre baner i forhold til, hvordan man får iscenesat deres høje center forward, som altså ikke har været ret meget på bolden. Jeg tænker virkelig, man som Hobroman må stå og savne Mohamed Brajanac endnu mere, når man ser, hvordan kampen har udviklet sig. Man spiller sådan set fint, men man mangler en skarpsøtte op foran. Nye muligheder for Hobro og nyt indlæg. Og igen fristes jeg til at sige, et uskarpt, det er der slagsen. De har altså ikke siddet i skabet, når de har skulle skyde på mål, men de får en pause om godt og vel 10 minutter til at få skruet på nogle knapper, sådan, så de kan komme ind og få testet Niklas Dannevang for alvor. Så fortsætter det sådan her for Næstved, jamen så tror jeg egentlig, de er ganske tilfredse med det. Der er Flauri, der spiller med stor risiko. Ja, der var svedige håndflader dernede, tror jeg, men de klarer skærerne lige akkurat, selvom jeg tror, at og flere af dem, der tænkte, åh nej, hvad han ved at rode sig ud i. Madsen, som den her falske nier, går langt tilbage i banen og med til at bygge det op. Og hele tiden varierer mellem, om det har med en Jai eller Ellegaard, der ligger oppe på toppen. Skjellerup bliver sendt afsted. De er kun to mand med fremme og lige stopper op og danser et overblik. I stedet hele vejen tilbage til de bagerste folk. Frispark og måske også en advarsel. Gammelholm, der i hvert fald skal have mindst samtale, men han slipper heller ikke for den. Mads Karlsson bremser en lovende omstilling. Og der er heller ikke så meget indvendig imod den. Tager nødbremsen for ham stoppet. Og han bliver altså liggende i græsset. Men der har været rigtig godt gang i Vilas Rasmussen indtil videre. Har været kreatøren bag meget i den her første halvleg, hvor vi for alvor nu ser ham, hvad han egentlig indeholder, den her offensivspiller, som har været så hårdt ramt på skade for et års tid siden, var ude hele sæsonen. Bold, der kommer helt ind i lille forældt, så kan de få den væk, i hvert fald i første omgang. Næstved får en ny mulighed, Hobro. Nyt indlæg, og den ligger farligt. De slipper med skrækken igen. Høst skal bare lade os sætte ud af kommunen. Og så er der noget at løbe på for Julius Madsen. Kommer op i et højt pres. Hammer Ellegaard. Men Hobro løser den fint.
Madsen over for to Hobro-spillere kommer ind i en Hobro-sandwich nærmest. Der er Flau i, må tilbage og bygge op. Madsen, der ikke rigtig er kommet til sin ret indtil videre, har ikke lykkes med særlig meget over for det her kompakte defensive Hobro-mandskab. Og så Skjellerup fuldstændig alene op foran. Det var nærmest tabt, før det overhovedet gik i gang. Fuldstændig mutters alene over for en her af Næstved-spillere. Så kommer man altså ikke langt frem på banen, hvis det er den taktik, man kører. Og apropos defensiv. Ui, ja, det er en giftig bold. Dannevang, er han klar der? Nå, i den tager træværket. Kæmpe fejl. Og lige pludselig en kæmpe mulighed til Hobro og Lars Skjellerup, der hamrer den på træværket. Den glæder mig til at se igen. Prøv at se her, der er Flau i. Der slet ikke finder sin medspiller, og så kan Lars Skjellerup ellers lige tage et enkelt træk og hamrer den på træværket, men det er sort uheld. Den kunne lige så godt være gået i netmaskerne. Næstved. Og ikke mindst Staff Lauri, der slap de med skrækken. Nu tænker jeg bare, at de gerne vil ned til pausen. Og have en god 1-0-føring med derned. Og alt efter spiller chancer, og hvordan kampen har udviklet sig, så skal de være glade for det. For Hobro har bestemt haft, må ikke kun optræk til det, men bestemt også chancerne til en scoring. Ellegaard kommer ind i feltet. Men han er ret så alene ude på venstre siden her. En Jai. Igen Ellegaard. Plads til Daff Lauri. Høst kommer med. Ellegaard. Som planning med en aflevering og en afslutning. Det der det er godt af Ellegaard. Afslutning blokeret, men hvor fik han sat sig selv i en gunstig position der. Karlsson holder den i live. Friedrich. Madsen forsøger at finde åbningerne. Så er det en Jai. Ja, han var lige gået en gang for tidligt. Og så er der fløjte for frispark. Men der var noget af det rigtige for Næstved. 2-0-føring havde været fuldstændig genial for gæsterne, som ikke har haft synderlig mange chancer, men de har i hvert fald haft optrækkende til det, og det der, det er altså fremragende, både offensivt spil fra Ellegaard, men så sandelig også det der indgreb fra Simon Jakobsen, der kommer ned og får afværet. Den kunne lige så godt være gået over i det lange hjørne. Så er der plads, men der er offside på Mathias Christensen. Han så også lige lovlig fri ud. Ikke en første halvleg, der vil gå over historien for Mathias Christensen. Det kan vi vist roligt konstatere med det samme. Som også ligger på en uvant position, det skal vi give ham. Men når han går med tilbage i det opbyggende spil, så er det heller ikke fordi, det har siddet snor lige hver gang. Jeg tror godt, de kunne gå ind med at sætte en af de her unge, uprøvede angribere på banen, og så rykke Mathias Christensen tilbage, hvor han er bedst. Og her tænker jeg jo på, at man blandt andet har føromtalte Sebastian Birak, men også en ung Mikkel Bøje, som også skal komme ind. Eller simpelthen bare spille med en enkelt angriber i Skjellerup op foran, og så supplere med to kantspillere. Vilas Rasmussen. Rigtig fin første halvleg af ham, synes jeg. Klitten til Freundlich, der gerne vil slå indlægget. Ind mod Skjellerup. Stadig Freundlich, Christensen med afslutningen.
Mortensen begår frispark. Fordelsreglen får lov at gælde her. Njai til Ellegaard. Bliver måske lige sendt en gang for tidligt. Søgaard er over den. Lop mod Mathias Christensen, der får den ned på tæppet. Kun en enkelt mand har sigt efter ind i boksen. Ligger der! Skjellerup! Kæmpe chance og kæmpe redning! Der var muligheden for Hobro. Og et giftigt tidspunkt lige ind på pausefløjt. Der fandt de endelig afleveringen. Skjellerup, der ligger inde i det lille felt. Afslutningen er ikke helt i skabet, men hvor får han dog også plads? Et helt åbent mål. Og så ved jeg ikke, hvad der går galt, hvorfor at den sidder i den side, hvor den gør, der var helt åben til højre for Dannevang. Men der var muligheden for Hobro for at komme til pause med en udligning. Fuldt til dørs af Søgaard. Her hvor vi er i det sidste ordinære spilminut. Når der lige er lagt et enkelt minut eller to til kvæg Højsers skade, hvor der var ophold i spillet. Høj bold, som er drælsk, især når de har solen lige i panden. Enemark, som løser det fint. Klitten til Vilas Rasmussen, der også er meget på bolden i den her første halvleg. Han slår sig i duel med Njai, som får sig en advarsel. Glider begge to ned i den der duel om bolden, men jeg tror, han kommer til at stemple ham på anklen. Så tre tillægsminutter til den her første halvleg. Tiden nu for Hobro til at komme til pause med en udligning. Ny bold ind i feltet. Christensen med tid og plads. Og masser af folk at sigte efter ind i boksen. Og en ligger der! Dis med afslutningen, eller foran overhovedet på. Og banker i græsset af ren ævelse. Den var stor, den der. Og igen et nyt indlæg, der bliver farligt, hvor en Hobro-spiller nok engang får tid og plads til at stå ind omkring det lille målfelt. Og sætte en afslutning på den, men de skal prise sig lykkelig over næste ved, at de ikke har været skarpere. For de har da bestemt haft mulighederne til at få en scoring med til pause. Og Martin Thomsen dernede, der bestemt ikke kan være tilfreds med, at de ikke har fået mere output ud af det her, som de har leveret i første halvleg, hvor der har været masser af chancer og optræk til chancer. Og hvor man også klart kan se på skudstatistikken, hvem der har haft mest i det her opgør. Jeg er spændt på at se, hvordan de vælger at gribe kampmand Næstved i anden halvleg, hvor de jo har en føring på 1-0, hvor der ikke skal mere end en enkelt afslutning til, så er de på omgangshøjde igen.
og derfor ikke kan spille efter en 1-0 og hele anden halvleg. Det tror jeg simpelthen ikke på. De skal op og se, om de kan få prikket en mere ind. Især med alle de chancer, de giver væk, sidder man fornemmelsen af, at det på et eller andet tidspunkt må gå galt for Næstved, og så er der to spillere, der sætter den i gang med indkast på samme tid. Mortensen og Søgaard. Komisk situation. Ja, det er ellers fint kommet op af Skjellov, der virkelig udnytter sin højde. God tænding hen på grønsværen. Masser af dueller og også lidt trash talk derinde. De altså helt op på dupperne. Og det har været en første halvleg med masser af intensitet. Masser af dueller og nærmest. En enkelt ændring hos gæsterne. Christian Friedrich er gået fra banen og i stedet er indkommet Mathias Holm. Med nummer 32. Om det er en skade, der ligger til grund, det ved jeg ikke. Det må det næsten være. Christian Friedrich, men i hvert fald gået på banen her efter første halvleg. Mathias Holm kommer ind. Han fik 9 minutter mod Helsingør, nu får han en hel halvleg. I så fald. Meget, meget ærgerligt, hvis de må tage fra Hobro med to nye skader. Først Magnus Høje, så gik skadet på banen i første halvleg, og så altså nu Christian Friedrich. Skjellerup får den med. Sætter over for Bust, og det er altså måske den tynde afdeling, der Bust forstår ikke så meget, men bruger i hvert fald sin fysik, og det takserer han altså til et frispark, Patrick Amon Gammelholm. Han er selvfølgelig også primært øjnene rettet mod Skjellerup, ikke bolden, men mange dommere havde bare ladet den der køre videre. Afslutning, og jeg tror bare, at den rammer klitten. Og derfor målspark til Næstved.
Boldtab, skal de spille hurtigt her. Får den tilbage på egen fødder. God bold op mod Ellegaard, der bliver sendt afsted. Njai ligger derinde. Stadig Ellegaard. Trækker ind i banen. Ellegaard fortsat. Og fravæste så til allersidst, men det var en giftig tur, han tog, så det er Ellegaard først en fremragende bold i dybden, og så er han lige ved at gøre arbejdet færdigt selv. En Chai. De har godt løbet den der op. Og det er et godt indlæg, 2-0! Se et indlæg fra Njai, der bruger sin fart til at løbe den der op. Og lige akkurat holder den inde, og så er det den nye mand, Frederik Ellegaard, der scorer for første gang for Næstved. Topscorer i anden division før sommerferien, og nu har han altså nettet for første gang for sin nye klub. 2-0 Næstved. Og flere spillere står og markerer for offside, men den er altså ikke vinket, og så er det der bare fremragende slået ind af Njai. Og Ellegaard, der ligger ind omkring det lille felt, uden problemer, ind i netmaskerne. Og hvis ikke de var skuffede, at det gik til pausen, Hobro, så er det der i hvert fald nu, og der skulle kun gå 5 minutter. Så den gameplan, de havde lagt, den kan de altså godt smide i skraldespanden nu. Nu skal de altså ud og angribe den her anden halvleg endnu mere offensivt. Og det eneste, der virker, det er et hurtigt modsvar for Hobro, som bestemt har haft chancerne til en scoring. Den springer fra Frederik Mortensen. Fine kombinationer. Christensen kommer ind i feltet. Klitten slår den ind i det lille felt. Og så er det Julius Madsen, fin træk forbi Søgaard. Og de skal bare holde tempoet 4 mod 4, hvis de kan fortsætte. Men jeg er tålmodigt bare tage en aflevering tilbage og starte forfra. De har heller ikke travlt Næstved. En solid 2-0-føring. Næstved vej, selvom der er en helt anden tribune. Modsat langsid, som mente det modsatte. Dietz spreder ud til Elkjær. Tilbage til Dietz. Svær aflevering til Vilas Rasmussen. Nøj, på træværket! Der var muligheden igen. For en reducering her. Vilas Rasmussen. Der vil ret beset har været den bedste Hobro-spiller i opgøret.
havde altså kunne krone det med en scoring her og sende Hobro tilbage i opgøret med masser af tid tilbage på uret. Klogt spiller Hobro, dit der ser en åben Rasmussen. Der er på spil igen her. Hjørnespark til hjemmeholdet. Ja, de har bestemt ikke mistet modet, Hobro, men der skal falde en reducering snarligst. Ellers så begynder de også på det her næste med at gøre det frustrerende for modstanderen. Hjørnespark, som de kan lide det, Hobro. Kommer ind i det bagerste område, bliver afvist i første omgang. Christensen hælder videre. Tilbage til Christensen igen. Villas Rasmussen med en helt kikset afslutning. Men at der stadig er et rundt 0 ude for Hobro, det kan næsten være en gåde med alle de chancer, de har haft. Stor, stor chance til Lars Skiller op i slutningen af første halvleg. De tager også en, og nu Villas Rasmussen på træværket. Christensen med en halvsjæsket afslutning. Ingen problemer for Dannevang. Der også kan prise lykkelig over, at de ikke har været skarpere fra Hobros side. Skjellerups afslutning i første halvleg, den var altså mere held end forstand, at den ikke gik ind. Fin genpres af Freundlis, der råber højt op på banen, og runder der flag i. Og ikke nogen modtager på den der. Og så skal de holde tempoet her næste. De er masser af grønspæklædt spillere med fremme. Masser af fart i stængerne hos Ellegaard, der ligger den videre til Madsen. Og bliver nedlagt, frispark, og det er på en, et ganske gunstigt sted her. Søgaard bestemt ikke tilfreds. Men hvor bliver det dog farligt, når han først erobrer bolden her i Ellegaard. Et fantastisk skub, de har gjort sig. Og godt lukket til os. Der har sikkert været mange, der har stået i kø efter ham. Der var flere, der havde budt efter ham i hvert fald. Stor efterspørgsel, både fra ind og udland. Men det var altså Næstved, der havde det bedste tilbud. Han selv udtalte, at han meget gerne vil træne sig af Peter Bunde. Han mener selv, at han kan være med til at udvikle ham endnu mere. Bus trykker på kassen, og en meters penge over mål. Og det er altså ikke, fordi han ikke kan sparke fra distancen, Laurits Bus. Det har vi set før i slutspillet, før sommerferien. Jamen i Næstved i en kamp mod Hvidovre, hvor han hamrer den ind fra distancen. Mod Helsingør, undskyld. I 2-1 kampen, hvor han fik reduceret på et fuldstændig vanvittigt langskudsmål, som ingen havde set komme. Ud af ingenting nærmest. En kamp, hvor Suhaib Daflaoui blev matchvinder. Nu får han altså også en påtale af Patrick Amon Gammelhold. Næste gang, så går den ikke, så får du advarslen.
Elkjær slår bolden ind i lille felt. Øj, her den går i mål! Og det ligner et selvmål af Mathias Øst. Der kom livlinen til Hobro. Reducering. Med knapperne op en halv time igen. Fokus på Mathias Øst. Jeg tror, det er ham, der har det sidste hoved på. Lad os se den igen her. Indlægget for Elkjær. Ja, det er det. Drøn uheldigt. Jeg ved ikke lige, hvad der går galt. Det ligner faktisk, han hælder på mål. Og der er ikke noget at stille op for Niklas Dannevang. Den sidder altså helt utageligt for keeperen. Og så er der liv i opgøret igen. Og naturlig frustration her. Ikke kun hos Mathias Øst, men hos samtlige Næstved-spillere. De havde fuldstændig kamp i deres hulehånd, hvor de gerne ville have den med en sikker 2-0-føring. Og var faktisk også begyndt at komme spilmæssigt langt, langt bedre med. Stort overskud. Og sikker boldomgang. Stor kontrast til første halvleg, hvor de var på hælene i store dele af første halvleg. Men nu kan det altså være en livline til Hobro for at komme tilbage i opgøret. Jeg mener, de kan få noget, gjort noget hurtigt ved det her. Der er flag i lige ved at komme igennem. Og jeg kan godt vide, hvad der gør sig tanker nede hos Peter Bunde og company. For der må tænkes lidt. En halv time igen. For lang tid bare stille sig tilbage og skulle forsvare den hjem. Så hvad vil man egentlig stille op? Vil man gå hårdt efter og score en 3-1? Eller sådan stå lidt balanceret og se, hvad der skulle tilbyde sig? God bold op mod Skjellerup. Ikke offside. Uha, Dannevang er på skovtur. Der er åben mål. Og så opfølgende Christensen. Dannevang er helt væk. Nej, nej, nej. En kæmpe afbrænder Mathias Christensen. Han skal bare lægge den ind. Fuldstændig åben mål. Dannevang er helt væk. Og så Mathias Christensen, der misbruger. Han kan endda stoppe op og suge luft ind. Og så overplacerer han det der. Det er altså dagens helt store afbrænder. Sendt afsted af Mathias Christensen, som kunne have givet en forløsende udligning. Med to hurtige mål fra hjemmeholdet. Men nu er vi altså også ude på et stadie efterhånden, hvor det er Hobros helt egen fejl, at de lige nu er bagud. Har haft masser af muligheder for mål. Og de skulle have en hjælpende hånd fra Næstved for at komme på tavlen. De kan i hvert fald ikke selv finde ud af, at det ligner det. Og chancerne, de fås altså ikke større end den, de fik lige før lidt siden, hvor Mathias Christensen med største lethed bare skulle have sat det ind for rammen. Så kan det godt være, at der står nogle Næstved-spillere foran ham. Men den skal så minimum sidde ind for rammen. Ellers er det svært at score i hvert fald. Men Hobro må siges og har fået blod på tanden. Ikke desto mindre. Og en lang halv time igen for Næstved, som jeg fik lige nævnt det, ikke bare kan stille sig tilbage. Så går det altså galt før eller siden. Mathias Christensen forsøger at vippe den videre til Rasmussen. Spillet fløjt af. Enemark ligger i græsset, tager sig til ansigtet. Derfor er han forpligtet til at fløjte af. Patrick Gammelholm. Og jeg ved simpelthen ikke, hvad der går galt for Niklas Dannevang i situationen for lidt siden, hvor han var helt ude af sit mål. Tror fuldt og fast på, at han kunne nå den op. Og så fortsætter han altså sit løb alt for langt ud af feltet. Med fin fysik, men han bliver også overrumplet af tre Næstved-spillere. Og så kan Mads Karlsson sætte fart. Ja, der er altså en advarsel, der er til at se fra munden. Så fås. De vil nærmest ikke større. Mads Freundlis, der kun havde én ting for øje, og det var bare at få stoppet Mads Karlsson.
Ja, den ser jo vild ud, når man ser på den igen, og kan man jo altid diskutere om fodboldloven, den egentlig skulle være strammere omkring sådan noget, for han havde overhovedet ikke sinde at gå efter bolden, tværtimod. Men han fik da det ud af det, han gerne ville, for stoppet den der lovende omstilling. Der trykker fast fra distancen. Det er altså et ganske giftigt forsøg. Og jeg fik nævnt det tidligere. Han har altså et meget godt venstreben, der kan trykke på mål. Og den der, den tager han altså ikke, Jonathan Fischer, hvis den lige sidder. Ja, hvad snakker vi? En halv meter. Længere ind for rammen. Den der, den er fuld appel efter det ene hjørne. Rasmussen, der holder den i live. Mortensen for frispark. Klitten søger ind mod feltet. Mathias Christensen. Ja, så skal han ikke lave den der step over Frederik Mortensen, for han var slet ikke i nærheden. Emil Søgaard, som han ellers så med i overlappet. Dobbelt ændring hos gæsterne. Mads Freitag og Willy Banda, der skal på banen. Udgår Julius Madsen. Som er... i hvert fald har haft en af de mindre nævneværdige optrædende, har været meget isoleret op på den her falske 9'er position, hvor han jo spiller i dag i stedet for Mølvad Gård, som altså fortsat tager plads ud på bænken, og så ind med Mads Freitag her, som skal ind og bruge sin fart. Kan tro i de her halvrum at komme i sin dybde løb. Udgår også målscorer til 2-0, Frederik Ellegaard, der har spillet, vil jeg sige, en fremragende kamp. Og ligner måske dagens bedste spiller. Flere store præstationer i opgøret, hvor han også godt kunne have noteret sig for en scoring mere. Den her fart, han har, og sin direktehed i sit spil, jamen det kommer altså til at blive farligt. Offside på Mathias Holm, der lige akkurat var sned på den anden side. Thank you.
Søgaard breder ud til en helt åben klitten. Og der er masser, der tilbyder sig ind i boksen. Mortensen holder den i spil. Der ligger Villas Rasmussen. Finurlige driblinger. Der er altså ikke nogen modtager. Det ender omkring pletten. Og så kan Mathias Holm tage meter ud. Ja, han får altså lige et slag i ansigtet. Og den er altså god nok. Og en klar advarsel til Frederik Elkær, som ellers markerer for, at den kan du altså godt pakke væk. Men jeg forstår egentlig ikke, hvad han brokker sig over. Det var klart og tydeligt herfra, hvor vi befinder os, at der var en arm i ansigtet. Lad os prøve at se en gang. Den er der ikke så meget at sige til Frederik Elkjær. Så kan det godt være, at han også prøver at spille på den, Mathias Holm. Men det er en anden sag. Armen, den har altså ikke noget at gøre op i den højde. Ikke fordi det er et slag som sådan, men mere et skub. Som altså er på højkant igen. En, der ikke er på højkant, det er altså Christian Enemark, som igen er i græsset. Han har fået sådan nogle knups i opgøret. Og det er altså ikke noget, han kan lide at se dernede. Peter Bunde, som har brugt 4 ændringer, men det værste af det hele, det er altså, at måske de har endnu en spiller tilføjet til skadeslisten nu. Høj så udgik med skade i første halvleg. Christian Friedrich formentlig også udgået med skade. Han gik i hvert fald ud i pausen af uforklarlige årsager. Og nu også Christian Enemark, der er med hum for banen og ligner en mand, der har spillet færdigt. Men hvis man kender ham ret, så vil han gøre alt for at komme ind og fortsætte. Ankermanden i dagens defensiv, som også har spillet en flot kamp, synes jeg. Overfor den fysisk stærke og høje Lars Skjellerup. Han er altså, selvom han er undermatchet på højden, holdt ham rigtig fint væk. Ja, han ligner en, der gerne vil spille videre. Og får også lige en Torvand derude og skal komme til hægterne igen. Så er han klar til at fortsætte de sidste små 20 minutter. Der bliver nedlagt. Mellemhånd Fischer. Jakobsen kommer til undsætning. Så skitter de den væk over på venstre siden. Mathias Christensen bestemt ikke nogen stor kamp af ham. Fortsat første ændring hos Hobro til gode. Der er altså gået 72 minutter. Og endnu ikke nogen optræk til ændringer dernede. Der er spillere, der varmer op, men der er ikke nogen, der er kaldt hen endnu. Ret så bemærkelsesværdigt, når man tænker på, at de altså skal jagte en scoring. Her er der plads til Elkær. Rasmussen har også spillet en rigtig stor kamp. Det er bare outputtet, der har manglet for ikke kun ham, men for hele holdets vedkommende. Mortensen rister sig fri. Søgaard med indlægget over mod Elkjær, der sned sig med frem. Og så tiltrækker luft her fra Næstved op mod Mads Freitag, der mutter sig alene med 4 Hobro-spillere. Skal måske bare lige træde på bolden en gang. Yeah.
Christensen slår indlægget ind mod Skjellerup og Mortensen, der lader begge to lå derinde. Og det gælder kun om lige nu for Næstved bare for afvist. Og det gør de fint indtil videre. Men det bliver lange sidste kvarter 20 minutter, hvis det er det her billede, der kommer til at være gældende. Nyt indlæg, og han er helt umarkeret, men heldigvis for Næstved. Dannevang kommer flyvende ud af sit mål. Og så går den altså ikke længere for Christian Enemark. Han ligner altså en mand, der er færdig for i dag. Samtidig med Darf Lavi altså også må strække ud for en krampe. De er altså hårdt prøvet lige nu, Næstved. Spillerne dernede, de er meget, meget presset fysisk, og så bliver det altså et langt kvarter, de skal spille nu her. Første to ændringer hos Hobro, alt imens. Jesper Bøge, defensivspiller, som skal ind og er vel ikke defensivt, der skal fokuseres på, men han kan også bidrage offensivt med sin løb og sin diagonalbolde. Vilas Rasmussen også spillet færdig, indkommer den helt unge Mikkel Bøje på 17. Netop rykket op på førsteholdet. Fik to korte indhop de sidste to kampe før sommer. Nu kommer han ind her for det sidste kvarter. Og samtidig Christian Enemark, der altså officielt er færdig for i dag, bliver erstattet af Markus Mølved i går. Og det er jo en angriber frem for en forsvarsspiller, men så må der rykkes lidt rundt. Det ligner, at man rykker Philip Bander ned på den her midtstopperposition. Og så ligger man selvfølgelig Mølved i går helt op på toppen. Men der skal jagtes nu for Hobro. Og spændende at se, hvad ham her 17-årige Mikkel Bøje kan udrette. Føl i Støvring, der ligger mellem Hobro og Aalborg. Lokal gut, som også har scoret mål i på 19. Sidste sæson 3 mål i 10 kampe. Det er også vigtigt at få med her, at man har taget Simon Jakobsen ud frem for Jesper Bøge. Og det er jo selvfølgelig ankermanden i forsvaret, men også en, de kan hive med frem på de her offensive standarder. Og ham kan de jo nok godt komme til at mangle, hvis nu de får en dødbold frem på Næstveds banehalvdel. Så Oliver Klitten kan lave den op. Han slår sig i sammenstødet. Frederik Elkjær. Igen. Med mange af de her hårde dueller, hvor der bliver gået lige til grænsen. Har været kendetegnet for opgøret hele vejen igennem. To hold, der har prøvet at gøre det til en fysisk kamp.
Jeg ved ikke, som det er afvist af Laurits Bust. Kampen i dag bliver overrendt af 903 tilskuere. Plads til det her opgør mellem Hobro og Næstved. De har altså fået sig noget underholdning for pengene og masser af intensitet. Måske ikke det kønneste fodboldspil, men der har været masser at holde sig underholdt over. En Jai hømmer sig i græsset. Jeg tror, de krydser fingre hver eneste gang, der er en spiller, der går over til græsset, at han ikke har slået sig mere end først antaget, men han bliver altså liggende, en Jai. Målscoren til 1-0, og de har ikke flere udskiftninger at gøre brug af. Så hvis han ikke kan fortsætte, så må de altså spille med 10 mand. Lange 10 minutter igen for Næstved, og den ser altså ud til at være rigtig slem med en Jai, der har slået sig omkring anklen. Mathias Christensen er færdig for i dag. Ikke den mest vellykkede mission med at sætte ham om som angriber. Bliver stedet erstattet af Christian Hørby. Jai er på højkant igen og tilbage i aktion. Til indskiftet Christian Hørby. Indlæg, en lille felt. Afvises af Næstved. Nyt indlæg ind i boksen. Igen bliver den afvist. Det bliver ikke ved med at gå godt for Næstved, hvis det fortsætter sådan her kampen ud. Opbyggende spiller Hobro. Naturligvis ligger de høje folk derinde. Bøje og Skjellerup. To høje angribere som de to spydspidser. Godt fristet fri her. Og der er muligheder for Hobro. Og straffespark til Hobro. Han peger på pletten, og de er voldsomt uenige. Den så også lidt tvivlsom ud til at starte med. Men der er altså ikke var i de her Nordic Bet Liga-kampe, og han peger på pletten, og dermed straffespark til Hobro. Alle tiders mulighed for at få udlignet. Lad os se den igen her. Ja, det ligner, der er et lille bitte benspænd fra Mathias Høst, men det er ikke verdens største. Men hvor er han dog? Godt nok også
uheldigt i hovedrollen i dag. Mathias Høst først selvmål. Reducering til 1-2, og så begår en straffespark her, som Mads Freundlis skal tage sig af. Og nu skal han bevise et værre ind i målet. Niklas Dannevang. Mads Freundlis kan udligne for Hobro. Freundlis udligning! Modsat Dannevang, og kæmpe forløsning her i Hobro. De har haft så mange chancer i opgøret. Og nu, ganske vist via et selvmål og et straffespark, så lykkes det dem at få udlignet. Men hvor har de dog forsøgt ihærdigt hele vejen igennem, og nu ligner det, at de er på vej mod et enkelt point. Trist og ærgerligt for Næstved, der ellers har udnyttet de muligheder, de har fået, og været kyniske i deres offensiv, men lige lidt gør det, når Mathias Høst i dag ligner, han bliver skurk for Næstved. Medmindre han kan rette op på det her med et indlæg, som Mølved i går ikke får ramt ordentligt. Men først et selvmål, og så et straffespark begået. Det har altså ikke været nogen sjov aften for venstrebakken. Og de vil have mere på Bro. De har fået blod på tanden af den scoring her. Skellerup vælter omkuld. Og liggende sparker han den videre. Ja, det ligner i hvert fald, hvis der er et hold, der skal vinde det her opgør, så kunne det godt ligne det Hobro, der går mest efter det. Næstved har nok at koncentrere sig om lige nu med at forsvare. Stadig 3-4 minutter igen, plus det løse. Der er tid til et par muligheder mere. Søgaard. Indlæg ind i boksen, afvises af Bust. Fint generobret og Søgaard lige i madkassen på Mathias Øst. Så er dagen der også fuldendt efterhånden for den uheldige venstreback. Har slet ikke været hans aften. Her var der også bare langt hjem til Næstved med det her resultat. Og den efter, eller den aften han har haft, Mathias Øst, han får altså den der bold lige i hovedet fra ganske kort afstand. Den er altså ikke sjov. Men får de da i hvert fald lidt luft her. Næstved rent spilmæssigt, de var under tung belejring. Og skal lige nu bare være glade for at få et enkelt point med, for Hobro de har haft flest og de største chancer. Og lige nu presser de altså også på for et føringsmål. Lad os prøve at se straffeforseelsen igen. Den kommer altså her, hvor klitten kommer ind i feltet, og så holder så godt øje med fødderne. Altså ikke den største berøring, og man kan også se, hvor klitten han falder altså mere, end han bliver ramt. Det kan der vist ikke være to meninger om. Men når berøringen er der, så giver det altså også muligheden til dommeren for at dømme straffesparket. Men jeg tror, hvis der har været var til rådighed på et opgør som det her, så kunne den måske godt være omstødt. Jeg kan altså godt forstå, hvis Næstved de føler sig en smule snydt her. Men berøringen er der, og dermed er der altså også et lille snært af, at dommeren godt kan tillade sig at dømme straffesparket. Men det er tydeligt at se, at klitten han ser Mathias Høsts ene fod. Den er ude fra kroppen og løber dermed bare direkte ind i den. Og ved den mindste berøring, jamen, så falder han til jorden. Men hvad går? Jeg har ikke set meget til ham, efter han er kommet på banen. Holm får sig et hjørnespark ud af anstrengelserne. Sidste ordinære spilminut kører vi på her. Og jeg sidder med fornemmelsen af, at det sidste mål ikke er scoret i det her opgør. Og spørgsmålet er bare til hvem.
samtlige mand med tilbage og forsvarer for Hobro lige nu. Taget kort, der Flaui og Freitag i samspil. Det skal gå hurtigere det her for Næstved, hvis de skal komme ind til afslutning. Njai til Banda. Det handler bare om at stå imod nu her for Hobro. Men det skal gå langt hurtigere deres boldomgang, og så driver det ud i sandet. 7 tillægsminutter er lagt til. Det var altså noget af en ordentlig håndfuld, men altså masser af tid at køre på endnu for begge mandskaber. Hvem vil det mest? Hvem tør satse? Tålmodigt opbyggende spiller af Næstved lige nu, som prøver at finde åbningerne. Der Flaui har ikke rigtig kunne komme til sin ret i dag, den her teknisk begavede offensivspiller. Men det er altså svært for en spiller af hans type, hvor der er plads til finurlige driblinger og lækkerier, at det kan godt være svært over for så kompakt et mandskab som Hobro. Hobro er ude efter mere indlæg ind mod Bøje! Der var chancen til den helt unge angriber til at komme på tavlen og blive den helt store helt. Men header lige på Niklas Dannevang. Og ingen problemer der for Næstved-keeperen. Nøjs, ikke en historie, hvis han havde scoret til 3-2. 17 år gammel Mikkel Bøje, der kommer ind til sin blot tredje kamp som seniorspiller. Og kunne have scoret sit første mål som professionel. Så er det Næstved den anden vej. Njai til Holm. Banda kommer med i overlap. Stadig Holm vil have et hjørnspark. Over for Mortensen. Og så Elkjær, der bryder og tager meter. Hørby skal direkte mod mål. Mølvad Gård kommer med tilbage. Og der ser vi altså også, han har fine defensive egenskaber. Mølvad Gård, som selv trykker på. Det er lige hægtet en gang, og så en advarsel. Men det må man sige, så være en komplet aktion for Markus Mølvad Gård. Først tilbage og i ro på bolden, og så ellers bare drive bolden frem selv rent offensivt. Og der får han da trods alt et frispark ud af anstrengelserne. Flaui forsøger at finde en åbning til indlæg. Njai kommer til. Er flere folk har sigtet den i boksen. Det er det godt af Njai. Har været ude af sidelinjen, ikke noget, siger linjedommeren. Men de får afvist her Hobro. Lignede lige, at den var ved at slippe stregen. I stedet går det en anden vej. Schellerup direkte mod mål. Dannevang på mellemhånd. Schellerup! Så tager de med sanden det hele til allersidst. Og Hobro, der buller videre mod 3 nye point. Ned med 0-2. Og nu på vej mod en absurd vigtig sejr på 3-2. Laura Schellerup bliver den helt store held for Hobro. Dybt ind i tillægstiden. Direkte mod kasten og en usvigelig sikker afslutning. Ind forbi Niklas Dannevang, der er prisgivet. Og kæmpe jubel på DS Arena. Sikken udvikling. Dejlig resolut afslutning. Mathias Høst kan ikke holde ham. Og så Niklas Dannevang bliver overrumplet af den afslutning, der med fuld appel ind i netmaskerne. Og 3-2 til Hobro. Og der resterer 3 minutter af den forlængede spilletid. Nu har de travlt Næstved. Hvis de skal have noget som helst med tilbage til det sjællandske. Et presset Næstved-mandskab, der kom skidt fra land med et nederlag sidste weekend. Nu ligner det lige pludselig efter en lovende åbning på anden halvleg, hvor de var foran med 2. Nu
ligner det, men sanden er de på vej til at tabe alligevel. Der er flag i. Mens ellers gælder musik hen over DS Arena, så kæmper Næstved-spillerne ihærdigt for at komme frem til en eller anden form for afslutning. De har et par minutter endnu, men de skal se at gøre sig umage og komme ind i boksen, i hvert fald omkring boksen. En Jai slår den ind, den der, den har ikke nogen adresse. Og så kan Jonathan Fischer lægge sig oven på den. En kæmpe skalp for Martin Thomsen og company, hvis de lykkes med at køre den her hjem ned med 0-2. De havde så mange chancer i første halvleg, men var så drønhamrende uheldige. Fik slet ikke omsat deres mange chancer til nogen giftig nok afslutning. I hvert fald ikke så meget, så de kunne udfordre Dannevang. Men efter at være kommet bagud med 0-2, så har de lige pludselig siddet godt på spillet. Og når alt kommer til alt, en fortjent sejr, de er på vej imod. Set over hele kampen. Her hvor de også får skiftet lidt til sidst. Abdul Yoda skal ind. Det samme skal tidligere omtalte Sebastian Birak Rasmussen. Kommer ind til sin første professionelle fodboldkamp. Så bliver det dog kun et enkelt minut ude med Laura Skjellerup, der lige nu ligner den helt store helt. Og dagens mand i Skysovs i ro. Banda står den frem i feltet. Fischer skal op til den der. Det kommer han også. Var det det for Næstved? Alle mens Jonathan Fischer altså ligger sig i græs og ømmer sig. Og han ser selvfølgelig sit snit til at trække noget tid efter. Han støder sammen med en Næstved-spiller. Nem mod lige at vinde nogle sekunder på. Ikke fordi han ikke skulle have slået sig, men jeg tror bestemt, at han er travlt med at komme op igen. Syv tillægsminutter er altså gået. Og så er spørgsmålet bare, hvor meget mere vurderer Patrick Ramon Gammelholm, der er tilbage. Men i hvert fald et halvt minut tilbage, måske et helt. Var omkring de 96, da Philip Banda sendte den frem. Og Jørgen Sand Fischer pillede den ned. Indskiftet Berak. Op og jagte. Så en lang bold frem med Dannevang. Den bliver afvist i første omgang af Jesper Bøge. Tak faste klapsalver fra hele langsiden her på DS Arena. De ved godt, hvad det her det ligner. Det ligner tre nye point. Og en topplacering efter to runder i Nordic Bet Ligaen sammen med HB Køge. De eneste to hold, som lige nu har maksimum point, hvis stillingen holder. Kører på 9. tillægsminut nu. Martin Thomsen protesterer voldsomt over, at der ikke bliver fløjtet af. Jeg tænker heller ikke, der er synderligt mange sekunder tilbage på Gammelholms ur. Men får lov til at køre lidt endnu. Efter de skal have den frem i boksen. En Jai i duel med Frederik Ditz. Slutfløjt i Hobro. Hobro vinder 0-2 til 3-2 og tager 3 nye point.